Ja, jeg har noget af det, der er en CEO. Okay, så jeg kan være med noget dit. Så tjener jeg noget med flest penge. I love it. Fly Special Cargo, collect the counterfeit goods, så skal jeg lige ansætte dig. Det glemte jeg lige at gøre. Kan jeg gøre det nu? Det kan jeg så ikke, når det er, at... Det skal jeg have gjort først. Har du taget min bil? Ja, jeg har spist væk. Nå. Hvad vi skal? Throw a flare inside the drop zone. Drop zone, er det bare lige her, eller hvad? Eller her ved siden af? Jamen, kan du sige, at du skal bare smide en flare lige oven i cirklen? Værsgo. Wait for the crate to land. Så kommer vi nok bare til at skulle køre 3 gange. Nå ja. Fuck på nederne, jeg glemte at ansætte dig. You deliver a special cargo. Fuck, du skal bare da være med at køre i vejen. Fucking folk, mand. Altså, skal vi prøve det her, Nikolaj, selv for at altså, have selv de her krav, der jeg har? Det kan vi godt. Skal jeg køre? Ja, du skal lige se mit nye våben. Nej, men det ligner jo næsten sådan en, man køber til små børn. Altså de der legetøjspistoler. Den er fin, Nikolaj. Hvad for en skal jeg trykke på? Det ser jeg da ikke. E, mener, eller mellemrum. Så mellemrum. Nå, det sker ingenting. Du skal bare trykke pil til højre. Nå, jeg troede det var sådan noget, en eller anden grim form for at skrive enter eller et eller andet, så kunne jeg ikke forstå det. Jeg har jo tid på. Og jeg for helvede. Jamen, det er halv time, det skal vi nok klare. Ja, det var bare fordi, du holdt meget stille, og du kører for langt. Nej, jeg gør ikke. Jo. Hvorfor gør jeg det? Hvis jeg skal jo dreje her, og så skal du vende hele vejen op. Vende hele vejen om? Ja, du skal derinde. Ja. Det kan da sagtens gøre her. Ja. Så, wow, der var et flyhop. Holy shit. Prøv at se, Nikolaj. Ingen problem. Kører du så altid for stærk? Altid. Også i bilen. Det er jeg ligeglad med. Det ville nok have været bedst at sætte den her til sidst, da. Jeg kører bare efter waypointet. Det kommer an på, om du kan komme op herfra. Ja, men det kan jeg godt, men jeg gør det bare for hurtigt. Sådan. Det er svært at dreje med sådan en motherfucker her. Ah, 65.000. Vil du have nogen af dem? Du kan ikke give mig nogen af dem. Nå nej, jeg tænkte jo, jeg kunne gå hen og trykke F2 fra helvede, Steffen. Må jeg prøve at skyde dig med den her? Ja, jeg skal lige springe den her bil. Ah! Så kan jeg jo godt tage 2 crates, Nikolaj. Hvad skal jeg tage? 3? Ja, det bestemmer du. Så er jeg bare 2. Get moving, someone's got the shipment and they're airborne. Drop their helis and collect the crates. Jeg er ikke flyttet her lige ved dig. Nej, det er der ikke. Okay, så vi skal tage nogle helis og smadre dem. Kan du se dem, eller hvad er de der helis? Ikke endnu. Hvordan ved du, de kommer herhen, eller hvad? Nej, det gør de begge to. Nej, de står bare stille. Nej, det gør de ikke. De bevæger sig langsomt. Så har vi ind i bilen igen. Hvor vil du gerne hen, Nikolaj? Ja, op til dem for helvede. Ja, men det er jo bare, hvis du kan følge vejen her. Eller kører du bare over? Kan du se dem? Jeg kan godt se dem, men jeg kan ikke nå dem. Hvor er I henne? Langt væk. Altså, vi skal nok lige... er du med, så kan jeg... Nej, jo. Altså, når vi er færdige med den her, så kan jeg lige invitere dig, Kasper. Er I ikke inde på mappen, eller? Jo. Jo. Vi er sådan lidt nordpå. Du kan bare ikke gøre noget lige nu. Jamen, i den her situation, Nikolaj, skulle du så bare have spawnet en bosser? Det ved jeg faktisk ikke. Jamen, jeg tænker bare, det kunne egentlig have været meget bedre. Ja, men du kan også bare vente her, så har budet bilen. Nå her, Nikolaj. Nej! Så er der fandme en bil, der kører ind i den, mand. Kræft helvede. Skal jeg flyve, eller hvad? Nej, jo, det må du egentlig gerne. Ej. Fordi, jamen, jeg kom lige i tanke om, jeg har ikke controller sat til. Motherfucking choppers. Jeg skyder bare med det ringeste våben i hele historien. Hvad fanden, de skyder kraftedeme også efter os? Jeg tror, jeg fik en. Ja, jeg fik sgu en! Jeg fik ham manden! What? Ja, Nikolaj, du har ham. Sådan. Kæft, hvor godt, Nikolaj. Kan du tage ned til der, hvor vores lejlighed er? Når dernede, hvor vi har lejlighed fra? Ja, fordi det er... det er der, hvor jeg har det der CEO. Det klarer vi sgu, Nikolaj. Det er dejligt nemt, når der ikke er nogen andre på serveren, eller hvad det hedder, session. Vil du flyve? Det kan jeg godt, når du ikke selv kan. Jamen, jeg kan simpelthen flyve med mus og tastatur, jeg kan ikke. Simpelthen.
Nej, Nikolaj, det kan du heller ikke. Oh my god. Godt, vi har afleveret. Ja, hvis du ikke selv kan flyve, så kan jeg da godt. Oh shit. Det var også en måde, man kunne gå ind. Er I klar til at starte noget nyt? Ja, ja. Så siger jeg 3 crates. Nej, for 11, Kasper. Vi skal vente et minut. Hold guys! Skal vi dræbe dem der? Ja, det skal vi sgu. Motherfucker! Prøv lige at lade mig skyde mig. Jeg har ikke gjort jer noget endnu. Son of a bitch. Son of a bitch. Åh! Oh! Hvem blev jeg skudt fra? Han er stadigvæk i live, ham der. Hvad fanden dø nu med dig, mand? Åh, oh, ja, hvor godt. Ej, den styrter lige ned i mig. Åh! Oh! Hvor fanden er der sådan en der? Det ligger i græsset der med vingerne. Så, jeg er klar nu, motherfuckers. Og så er det væk. Og så er det væk. Bam. Det kunne være fedt, hvis den kunne skyde bagud. I, hvad er det, jeg skal trykke på? Kan du huske det, Nikolaj? F. Nej, kæft, hvor er vi gode, mand. Hvor kæft, man, så har jeg bare hat på, du. Nej, den er kraftedeme ødelagt, den her. Jeg springer ud af helikopteren. Kan du lande den? Hallo, Nikolaj? Det gik. God landing. Selvfølgelig kan jeg lande den. Kan jeg lige... Nej, det skulle jeg ikke. Kasper, han er bare så glad for sin nye våben. Tak. Lige så døren og ned ad trappen. Ej, min dørste. Jamen for helvede, mand. Du begyndte jo at bakke. Vi skal have nogle juveler. All by myself. Hvor er I? Steffen er kun level 53. Tak for det. Tak for det. Tak. Jeg er kun level 53. Lager røv, mand. Og du har gjort en skid for den der bror. Det har faktisk været meget hårdt ved mig at give op på mit low level account. Nå, men vi mangler jo slet ikke ret mange døre i den bil her. Nej. Halvdelen. Ingenting. Jeg skulle gerne kunne købe 50% dør. Det var sgu lige herinde. Nå, ja! Det er en, der står med røven til herinde, kan jeg huske. Er det ikke det? Kan det ikke passe? Du skal jo komme ud igen et sted. Nå, undskyld! Kom ind, til ligesom ud at fange. Nå, ja, ja, okay. Die, motherfuckers! Hvordan kan de holde til at blive kørt over, mand, og få flere skud i ryggen? Så gå ved at hente jeres kasser. Ja, det kan du fandme tro. I'm from... Ich auf... From Berlin. Ich bin ein Berliner. Ah, von Bayern München. Kasper, hvad er det, du er i gang i? Jeg er på orange team, så William og Christian. Come on, boys! Come on, boys! Kasper, hvordan gør man det her? Det kan jeg ikke huske. I mellemrum, der slår du parachuten ud. Ja. Men, hvor er I bare dårlige. Ja. Har I vundet? Ja, vi vandt. Hvorfor? Det stod der i hvert fald med mig. Det er da ikke stået. Det er fordi, du røg ud, tror du ikke? Arh, men først sagde jeg sådan der. Du skal sgu ikke tage forskuderne, eller hvad hedder det? Nej, jeg fik en 3'er. Jeg ved ikke, om han skal. Det er jo heller ikke fair, Kasper, han er alene. Det er han da heller ikke. Det er han da. Du fik lige mange point. Hvad hedder han? Serentine? Eller... Ja. Nej, jeg er alene nu jo. Ja. Nå ja, det er du nu. Jeg så bare, du bakke bagud over rammen. Kan du godt lade være med at bakke ind i mig, mand? Ja, nu når jeg det ikke. Nu, så vinder du den her, Kasper. Selvom du er i undertal. Eller hvad det hedder? Underbukser. Underbukser! Hvad er det, han laver ham der, William? Måske så synes han, det er synd for dig, Kasper. Ej, nej, nej! Jeg får men, en... Men Steffens hold er lige død, så... Træer. Jeg får en etter. Ej, hvor dårligt det. Jamen, jeg ved det. Altså, jeg tør ikke gå efter en etter. Eller en femmer point. Den er alt for lille, sagde hun også i går. Nej! Fuck, hvor noget lort. Jeg får en etter igen. Det skal jeg lige øve mig på, det her. Jeg plejer at være så god til det her på PS4. Ja, det skal jeg sige. Nej, mand. Jeg prøvede at lande på en 4, og så... 0 point. Hvem vandt der? Landte du, Kasper? Jamen, så vandt du. Fuck, hvor godt, Kasper. Teams are tight. Det er fandme GG, Kasper. Ja, det bliver skide godt. Skide godt. Jeg får en 3'er. Yeah! Nu skal jeg bare ikke lige have Kasper til at... Nej, det gjorde han ikke. Men det var fandme godt klaret, Kasper. Han
fik 3 point, og så røg vi alle sammen ud. Og vi er gået i gang for satan. Det tog sin tid. Ah, ah, la, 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 la. Vi skal ikke flyve ind i hinanden, god dang it. Ja, undskyld. Hej, hvem der? Epic. Eiffel. Epic. Jeg fik en 3. Hvor mange er I derovre så? 2? Det er kun 1 mit hold. Nå, Nikolaj, du er ikke kommet ind endnu. Holy fuck. Jamen, 2 af mine teammates died. Hold da. Hvor der er? Steffen. Du skal huske at køre ud over. Ej, du sidder da fint der på den ramme der, Steffen. Ja. Holder din bil meget fint. Jeg er lige kørt. Ja, jeg fik en 3 igen. Okay, næste gang så... Ja. Nej, vi skal ikke skubbe det ind! Den her gang, det er fandme sjovt, jeg crasher. Steffen, hvorfor ligner din character? Crash, crash, okay. Ja, jamen jeg ved godt, min character, den ser rimelig underlivende. Steffen, kom, jeg skal her, har du addet mig, eller hvad? Steffen, er du klar til at smage din parachute, så du falder og dør? Nej. Jo? Nej. Ja, jo! Nej, jo. Kan I snart det samme, ja? Højre, venstre, footbow. Gen 4, kom så. Yes! Kom, Steffen! Sådan, man! Ja, nu skal jeg lige passe på. Ja. Ja, det... Oh, fucking Kasper, mand. Tak, fordi du ligger og bremser mig, Steffen. Det var så let. Og så kunne man lige se ham bag dig. Ej, lort, mand. Det var Nikolaj bag dig, var det ikke? Jo, vi endte alene på sammenhold. Prøv lige at slappe af, Mie. Bremser du mig, Steffen? 4! Nej! Oh. Yes! Nej! Fik du den? Jeg fik den. Nej, igen, Kasper. Steffen, du er jo så dygtig. Kasper, du har bare været siddet med ham. Så vandt endelig, Kasper. Ellers finder jeg din adresse, så kommer jeg med mit golfbat. Hov. Er du klar til, at jeg får en 4? Ja, selvfølgelig. Altid. Åh, jeg fik en 4, medmindre der er nogen, der skubber mig af. Nej! Nej, for satan, du er altid. Sådan, Kom alfa lige på. Åh, oh, man. Jamen, hvem vandt? Det er jo nemt for jer at vinde, fordi I er et mere på jeres hold. Hashtag stream snipe. Lad nu være med at holde ind foran, man. Jeg fik en toer. Jeg fik også en toer. Hvem var det, der landede en etter sammen med mig? Det var Kasper. Jo, Steffen. Bare kør. Nå, så gør vi det begge to. Steffen, hvis du ikke får en minimum 3, så bliver jeg meget skuffet. Jamen, jeg prøver at få en 3'er. Jeg får en 3'er. Kæmpe! Steffen, det er dig, der sidder namefake. Jamen, jeg hedder det først. Det ved du da. Jeg er ældre end dig. Hvad vil du gøre ved det? Ja. Det ændrer da ikke på noget. Min far, han har været ældre end dig. SPK eller A? Hvad? SPK eller A? A. Selv den her gang er det dig, der hopper over mig, så bliver jeg... Okay, jeg har skrættet til dig, du er Steffen. Nej. Hej. Åh, nu skal jeg mindst tage en tårer. Hvordan kan jeg ikke døgne dig? Har du addet mig, eller hvad? Steffen, fandt ned og dø. Jeg synes, der er rimelig meget pres på Steffen. Ja, det synes jeg også. Ja, Steffen, den her gang er det mig, der hopper. Okay, det er dig, der hopper. Det er dig, der hopper. Steffen har ingen følelse. Jo, Steffen. Nu! Nu! Steffen er en koldblodig YouTuber. Han har ingen følelse. Okay, jeg skal med nu. Jeg tror, jeg dør. Jamen, det gør du også. Du når det ikke. Hvad laver du? Nej, der var ingen af jer, der nåede det. Amen. Vilas, han er AFK halvdelen. Du klarer sgu da ikke den der. Steffen, gå efter den femmer. Du kan for sagtens få den. Nej, du... Jo, jeg fik ingenting. Jeg får en etter. For fanden, Steffen. Nej, det gør du heller ikke. Jo. Steffen, du ender sikkert med at falde ud over. Nej. Jeg får sgu da en toer. Nu står der 6-3 også, Kasper. Ja, det er lidt noget lort. Så Steffen, er du klar til, at jeg får en 5'er? Ja, jeg er helt klar. Hvis jeg får en 5'er, så skal du tage hjem til mig privat. Fuck! Ja, prøv at se, jeg skal ikke hjem til dig. Nej, man. Jeg får en 1'er igen. Nej, man. Hvad sker der lige for mit team lige nu? Har du en mand, Steffen? Hvad sker der lige for mit team? Okay, Steffen, nu får jeg en 5'er. Kvit eller dobbelt? Jamen, jeg kan sige til dig, ligesom jeg siger til Jokke, du skal ikke prøve at gå efter den femmer, for det sker ikke. Nej! Nej, så røg man lige ned på etteren, hva'? Der var ikke nogen, der ville have et stykke med Steffen der, hva'? Nej, jeg fik en 3'er. Steffen, du har faktisk lort, må du komme hjem til mig.
Nå ja, det er rigtigt. Ej, nu ham der bøjsekanen er tilbage nu. Kasper, var det ikke dig, der kørte ud over? Jo. Jeg synes, der stod noget med Kasper. Eller et eller andet med S. Hvad hedder du? Okay, Steffen, nu lander jeg på 5'eren. Er du klar? Ja, jeg er klar, jeg er klar. Jeg er altid klar. Altid. Hallo, du er slet ikke færdig i en person mere end også. Nej, men I er 3 point foran, mand. Ja, og I er også 3 personer. Det er fordi min teammates, de står jo AFK, så det er fint nok. Nej, det gør han nemlig ikke. Nej, men det gjorde han. Ej, jeg fik 1. Ja, det gjorde han. Christian. Okay, ja, altså, okay. Der er sådan nogle idioter, der står på taget henne, som kan... Du skal bare have 2 eller 1 etter. De prøver jo ikke, at de har... Det var 8 point. Det er du hård til, det der, ikke var? Ja, ja. Du kan også bare joine mig. Steffen, vi må kun gå efter 5'erne. Ja, men vi tabte fandme det lort her. Det gør I nemlig. Jeg fik fucking 16 point, Kasper. Nu vinder jeg et stykke, Steffen. Kør. Jeg svæver bare stille og roligt. Falder med stil. Ej, jeg er svært for, at jeg altid lige må lande på den, men der er alligevel ikke lander. Det er jo fordi, du aldrig lander på den. Hold nu kæft. Du kan ikke lande på den, jo. Det kan man jo. Nej, nu gjorde jeg det igen. God nej! Yes, man! Fuck! Kan jeg så blive på den fucking toer nu? Hvad så? Nej, så laver I... Jeg kan ikke adde dig på Rockstar. Kan du ikke lige adde mig? Jo. Det er ham, der er i Steffen tæller en 4. Nej! Ja, Steffen han røg ned for 4'eren. 3. Steffen tæller en... Nej! Nej! Nej, mand! Åh, nu kæft, mand. Steffen! Nej. Jeg fik et 4 igen, Kasper. Nej. Så kunne jeg lige pære ham ned for 4'eren. Vi vinder igen, Kasper, selvom de er en mere end os. Ja. Kom så, teammates! Hvordan kan jeg høre mig? Der er jo en af vores, der står FK nu. Nej, det gør han ikke. Gør han ikke? Nej, han har været med i sidste par runder. Så jeg får en 4-4-4-4-4-4-4-4-4-4. Yeah! Pære ham væk, Kasper. Kasper, lad være. Kasper, skub. Nej, Kasper, ikke lige der. Prøv lige at se, Kasper, du åbner min motorhjelm. Kasper, skub Steffen ned. Nej! Nikolaj er rullet ud over! Nej! Nej! Yes, Nikolaj er rullet point! Steffen, du er dårlig. Nej, jeg er sgu da bedre end alle de andre på mit hold. Jeg går efter den 5'er, jeg skal have et stykke. Jeg skal have et stykke! Nej, den 5'er der er. Jamen, vi får den aldrig. Du får aldrig et stykke. Det gør jeg. Nej! Ja. Nej. Steffen, hvad hedder du? Jeg hedder Steffen. Ja, i spillet. Yes, man, ham der han røg ned igen. Nej, det var mig, der røg ned. Jeg fik ikke engang. Jeg fik en 1'er. Kom nu, en 1'er! Jeg fik en 1'er. Steffen, jeg kan se dig, halløj. Kasper, kan du komme væk fra den 4'er, det er fandme min. Det var meget hyggeligt, at de lige kom og besøgte os. Ja, for første gang i spillet, ja. Ja, normalt så går vi ikke efter 1'er lige. Nej! Øj, du var tæt på den 5'er der. Har du aldrig set mig nøgen? Nå. Gå igen. Har du aldrig set min nye hat? Så skyldes det nok, at... Hej! Sådan, Kasper! Altså, bøsrøver, den havde tabt 2 gange. Ja, men... Hold nu kæft, mand. Altså, Kasper, vi giver jer bare en chance, ikke? Vi har kede af det. Prøv at se, 0 deaths. 0 deaths. Jeg har jo 4 deaths, fordi jeg lige skulle lære at spille spillet. Min boy! Nå, så er det jer igen, der ikke kan finde ud af at spille! Er du klar til, at jeg får mindre death end dig og flere point? Jeg tror... Det kan godt passe, du får flere point, men jeg tror ikke, du får færre end death. Fordi du kan ikke få færre end 0. Jeg fortæller dig mit hemmelige trick. Du kører foran mig, så skubber jeg dig ud over. Nej, det er ikke noget trick. Det er et tabertrick. Anal-taber. Sagde du det, Nikolaj? Ja, Stav, hvad mener du? Analtaber. Analtaber. Så, nu kommer den 5'er. Det synes sgu altid analtaber. Tæller 5'er, når du kan stille. Jeg får den 5'er. Nej, du gør ikke. Ja, nej, skub til mig. Kasper, et eller andet. Nej. Præcis, det er det, der er lort ved at køre først. Det er det, der er lort. Du fik en 5'er. Gjorde I det? Ja. Ja, jeg skubber dig væk, Stav. Åh, ja. Ej, jo, han skubber mig bagfra. Han skubber den op lige bagfra. Åh, det er godt, Nikolaj. Lås dem væk derfra. Nej! Nej,
Hvorfor stopper den lige midt på stedet? Sådan, Nikolaj! Sådan, Nikolaj! Mm, så er det. Når klar til, at vi lige vender en gang til. Nå, ja. Nikolaj, nu slår vi den. Den her gang, så lander jeg lige på en femmer. Steffen, når klar til, at vi deler den femmer sammen. Ja, ja, jeg deler alt. Du vil aldrig dele noget med mig. Jo, det vil jeg gerne. Letter du på den femmer, Steffen? Så jeg kan komme og skubbe dig væk? Ja, Steffen, vi venter på dig. Altså, I flyver der bare deroppe i toppen, I gør. I trykker bare i, yeah. Lige med det samme. Ej, Kasper. Jeg har ikke set den gule linje. Hvor fanden er du? Det var nok i stemmen. Og du når det heller ikke. Tak for det, par gode kids. Det er et chok. Steffens bil er jo altid i stykker. Hvis man bliver Steffen, ja. Steffen, du var på en træ, og sammen med mig, du blev lige skubbet frem til. Hvorfor spiller du sådan en lortemap nu? Åh oh, nej, det når jeg ikke, det her. Steffen, skal du ikke snart være med på Paradise Hotel og sådan noget? Paradise Hotel? Nej. Ja, det er jo lige noget for dig. Ja. Yes, men der er en af der røde. Det er alt for, for innocent til. Hvem er alle pigerne bare stod på en række, og så bare stod der. Tag mig, Steffen. Nej, mig. Vi skal have ham der skubbet væk, Kasper. Jeg vil hellere være med til landmand, sø og brud. Men hvorfor har din karakter så tykke kinder egentlig? Det er fordi, jeg er et æren. Han oprede den for dengang i hans unge dage. Oh! Ej, jeg fik ham ikke væk. Fuck noget lort. Nej. Og jeg Steffen holder... Bare kom og skub mig i bagdelen, Kasper. Nej, Kasper han falder ned. Nej, det gør han. Nej, Kasper. Nikolaj, skub i bagdelen. Nej. Kasper. Her var I tøsset, I skubbede ham ikke engang helt. Åh, 9. Ja, ja, men prøv at tænke, det her, det er egentlig 2v2. Det er det da ikke. Jo, fordi han... Det er det da, han dør jo hele tiden, ham den anden. Steffen, kig! Nej. Åh, Nikolaj! Nikolaj, han er død i 2 runder nu. Nej. Jo, han er. Ham vi spiller med. Ja, han er. Nå. Nå. Mig og Kasper, vi er hården nok. Vi fuckede bare op der til at starte med. Steffen, vi alle sammen, vi spiller jo for helvede. Så det er nej, nej! Jeg er død. Steffen, vi er en gay. Okay. Ej, mand. Nej. Fucking noget lort. Steffen, jo, det var pisse godt det der, guys. Steffen, var det ikke noget med den der femmer der? Hvis jeg lander på den? Nej, det var det andet, Matt. Nej! Så vil jeg tage faldskærmen ud, så dytter jeg i stedet for. Nej. Du tøser, Steffen. Ja, jeg klarer det alligevel. Er der ikke en, der lige skubber mig til den 5'er? Nej, jeg fik en 3'er. Jeg fik en 3'er. Steffen, du tøser. Nej, hvor latterligt! Jeg lød den ene. Er så langsomt til at tage den faldskærm? Du lød den anden. Jeg kan ikke gøre noget, når jeg allerede sidder på den her. Hallo Kasper, det her er jo et lortemap. Det er mappet, det er galt, men det er ikke os. Nej, nej, Kasper og Nicolaj stinker til det her spil. Jeg er så glad for, at mine teammates begyndte at spille. Det kan jeg godt lide. Tak skal I have, teammates. Jeg lander på en 3 og skubber lige frem til en 4. Ja, det er jo ikke færdigt at holde øje med sit chatty mens. Hallo, Nicolaj skubber lige frem til en 4. Jeg er glad for mine teammates nu. Lad være med at køre lige mig. Oi, husk at dreje, husk at dreje. Åh, nej. Bum, mand. Nej, Kasper for helvede. Oi, oi, oi. Fuck ja. Drenge, I er dårlige. Ja, hvis I ikke havde Steffen på jeres hold, så ville I sgu da også have tabt der. Åh, tak Nikolaj, du er sød. Steffen er den bedste. Jeg elsker også dig, Nikolaj. Jeg streamsniper på Steffen, så jeg kan se for 10 sekunder siden. Skub mig frem i noget. Åh, hvor godt. Jeg skal ikke tage at skubbe til ham. Hallo, I dør selv, hvis I skubber ham frem. Hold nu kæft, det gør man ikke. Det kommer an på, hvordan man rammer. Ej, din bøsse! Nej, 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 jeg fik en 2. Man kalsker mig, Nikolaj. Ikke noget. Nej, jeg var ude over, Kasper. Åh, jeg skaffede 4 point til os. Jeg elsker PS2. Jeg har aldrig haft en PS2. Jeg har kun haft en PS1'er. Jeg har ikke prøvet 1'er, men jeg har prøvet 2'eren og 3'eren og 4'eren. Jeg har både 1'eren, 2'eren, 3'eren og 4'eren nu. Det er det samme. Jeg har 1'eren, 3'eren og 4'eren. Jeg har faktisk alle 4'ere. Jeg har alle 4'ere, der har været ude. Undtagen Limited Editions. Nej. Yay! Ja, det er godt det der, Christian. Nej! Oh, det er man... 8 bøsserøv. Jamen, vi har vundet ja, alligevel. Ja, ja, men vi er også 3. Ja, I er også 3. Ja, yeah, kan I se, det er mig, der giver fingeren. Det er fordi, det er kævet af Steffen.